Hej alle sammen, velkommen til vloggen. Jeg er næsten lige stået op her. Nu er det blevet tid til min vanlife-tur. Jeg tager til Skotland i dag. Jeg skal flyve til Edinburgh, hvor jeg skal samle den her van op, som jeg har lejet de næste 10 dage. Og ja, jeg kommer til at køre ud i noget af den her fantastiske skotske natur, hvor jeg kommer til at overnatte ude i ingenting med den her van. Det, der betyder mest for mig, det er, at jeg kommer ud og jeg kommer lidt væk fra civilisationen, kommer ud og mærker lidt survival mode, eller hvad man vil kalde det. Jeg glæder mig i hvert fald sindssygt meget. Turen her, den er sponsoreret af Kvind, og hver dag kommer jeg til at unboxe et lille outfit. I dag har jeg den her trøje på fra Nonsense, og et par sweatpants fra Le Pecher. Ned i beskrivelsen, der kan I altid finde det outfit, jeg har på i løbet af turen her. Jeg skal til ud af døren her, min kuffert, de står sådan set klar, og ja, jeg skal flyve her om cirka en times tid. Jeg glemte at sige, at der kommer cirka 4-5 afsnit her fra turen til Skotland. Hvis I godt kan lide vanlife-indhold, så husk endelig også at gå ned og like videoen her. Så er jeg kommet til Skotland og har kørt et lille stykke. Her er simpelthen min van, jeg skal køre i de næste 10 dage. Den skal I selvfølgelig have lov at se, hvordan den ser ud indvendigt. Så her. Altså ikke lige så stor som den, jeg havde på Island. Kan I se her? Her har jeg mit lille køkken her. En lille håndvask. Noget gasløg. Så er der lidt skabsplads. Køleskab. En lille sidegruppe her, som man også kan slå ud som en seng. Herover der har jeg simpelthen mit strømpanel med alle mulige controls. Og her kan jeg sætte noget strøm til, hvis man får brug for det. Det gør jeg helt sikkert. Nu her, hvor jeg skal vlogge, der er selvfølgelig en masse ting, der lige skal lades op og sådan noget. Og så kan man faktisk slå taget op her og fjerne den plade her, der er her. Og så kan man faktisk stå op i vognen. Det er specielt godt, når man skal stå og lave mad og sådan noget. Men den er man nødt til at tage ned, når man ikke kører. Så jeg gider ikke tage den op nu her, når jeg bare lige holder for et lille stop. Ja, så har jeg parkeret min van og på vej ud til det første spot, som jeg skal ud og se. Og det er noget, der hedder Devil's Pulpit. Det er det her, og det er en kæmpe flodaflejning i sådan en klippeformation, som skulle ligge lidt længere hernede af. Det så rigtig, rigtig flot ud på billeder, og jeg glæder mig rigtig meget til at se det. Jeg kunne bare ikke finde indgangen. Jeg har gået sådan lidt rundt om stedet her. Men nu er jeg i hvert fald kommet ind, så nu må jeg se, hvad det er for noget. Jeg læste godt på forhånd, der ville være rigtig smattet. Det er rigtig kendt for, at folk de skvatter her. Futter han havde helt sikkert væltet rundt, hvis han var kommet her. Jeg snakkede lige med udlejeren af det campervan-firma, som jeg har lejet vanen af. Og han sagde, at der er ikke særlig mange turister i Skotland på det her tidspunkt. Så det er meget lækkert at få det for sig selv. Det synes jeg allerede, man kan mærke. Nu er jeg kommet sådan lidt ud fra Edinburgh, hvor der næsten ikke er nogen mennesker. Det er lækkert. Det er det, der er formålet med den her tur. Så er det gået hen og blevet aftentid, og ja, jeg har slået min seng ud her, og jeg har lige spist lidt mad, har fået fyldt mit køleskab op her, som I kan se. Sådan der. Få købt lidt ekstra vand, og ja, lidt forskelligt. Det er ikke en lige så stor vogn, som sagt, som den, jeg kørte i på Island, men jeg synes også, det har sin charme, at den er noget mindre. Jeg har prøvet at slå taget op, og ja, jeg har egentlig valgt at slå det ned igen, fordi jeg vil egentlig bare helst gerne sove her. Og hvis man trækker tag op, jamen, så er det en tilpasning. Og det gør, at ja, der bliver lidt kølig i vognen, så, og der er også lidt mere støj. Og eftersom jeg parkerer lige ved siden af en vej nu her, jamen, altså, vil jeg gerne have det lidt mere mute. Så har jeg valgt at slå det ned i aften, men det er ikke sikkert, at jeg gør det de andre aftener. Men nu er det i hvert fald lige det setup, som jeg har i dag. Så er det dagen efter her i Skotland. Har lige bestilt et morgenmad. En god kop kaffe. Det trænger jeg virkelig til. Jeg har faktisk sovet rigtig, rigtig godt i nat. Jeg var lidt spændt på varmesystemet, om ja, hvordan det virkede, fordi jeg oplevede på Island, at den gik sådan ud i løbet af natten. Men der var åbenbart en funktionsfejl i det. Så jeg har nemlig ikke haft noget strøm hugget op på vognen. Men det har kørt ubehageligt hele natten, så jeg har faktisk sovet rigtig godt.
Det var virkelig, hvad jeg trængte til. Jeg er på vej til det første spot i dag. Jeg skal op i noget, der hedder Loch Lomond Nationalpark, og der skulle ligge et rigtig, rigtig flot slot, som sådan ligger, hvad var det, det hed? Kilchurn Castle, som ligger sådan rigtig øde med sådan nogle flotte sletter og sådan noget, og lidt bjerge i baggrunden og sådan noget. Det ser virkelig godt ud på billeder. Så det glæder mig rigtig meget til at se, hvor langt der er der. Der er cirka en time og et kvarter. Men først lige en Egg McMuffin. Ikke den sundeste morgenmad. Jeg kunne se mit køleskab. Det er gået i stå i løbet af natten. Og jeg havde købt ind til sandwich med ost og skinke og sådan noget, men de har altså ikke været på køl hele natten, så de så, ja, osten begynder at lugte lidt underligt allerede. Så jeg nåber altså lige sådan en i stedet for. Nu vil jeg lige få lidt morgenmad, og så kører op til Kilchurn Castle. Ja, så er jeg kommet et godt stykke ind i nationalparken, og jeg kan se allerede, at bjergene de begynder at trone frem. Det er virkelig, virkelig flot, og jeg glæder mig til noget, præcis noget af den her natur. Der har ikke været så meget af det på den første del af turen, så det er lækkert, det begynder at komme nu. Jeg kan også godt mærke det her med venstrehåndskørsel, det har jeg ikke prøvet før. Man skal virkelig holde tungen lige i munden, lige i starten. Det er virkelig ubehageligt. Man tænker, nu kører jeg mod trafikken, men ja, man skal altså lige holde hovedet koldt. Men det går meget godt. Jeg er godt på vej derudad, og er der cirka om en times tid. Magiske scener her ved Loch Lomond. Jeg så lige, der var lige et sted, man kunne køre ind her, og så, ja, så fløj jeg dronen ud over her. Og bare perfekt lys, sådan lige med lidt diskyer og fuldstændig spejlblankt vand. Det er virkelig, virkelig flot. Skotland kan noget. Nu er jeg kommet ind i Highland, og det er nu sådan, at virkelig landskabet det begynder at ændre sig dramatisk. Ja, men jeg har stadig lige en lille køretur. Lige holde en lille pause her. Og ja, nu skal jeg videre til det her castle her. Jeg tænker lige, at I skal have en lidt mere grundig roomtour her. Og ja, nu har jeg slået taget op her i dag, fordi ja, jeg kommer til at overnatte her i dag med det her castle, jeg er kommet frem. Jeg venter lige lidt, fordi jeg kan se, at det regner godt udenfor. Det er sådan i Skotland. Jeg synes, det er lidt ligesom Færøerne, når lige pludselig regner det helt vildt, og så kan det også klare op lige pludselig med masser af sol og sådan noget. Men ja, nu kan I se, at nu er slået op her, og madrassen den er sådan bukket ind her. Men ja, som sagt, så kan man slå de her plader ud her. Og så får man faktisk en seng herop, og så kunne man i princippet være fire personer, for der kan ligge to her, og der kan også ligge to herop. Jeg tænker, fire personer i sådan en lille vogn her, det vil jeg nok ikke anbefale. Max tre. Måske en lille børnefamilie, eller hvis man har tre kammerater, der skal afsted, så kunne det godt gå andet, synes jeg. Og så er der altså meget smart her, der kan man lige lukke op og få lidt luft ind med myggenet. Det samme herover, der er også to. Så har jeg lige fået organiseret mine ting lidt også. Jeg har fået alt mit elektronik ind i det her skab her, sådan, så der er styr på det. Nede i det nederste skab hernede, der har jeg alt mit tøj. Det er sådan et lidt større skab. Og ja, så her, der er godt nok tomt. Og så herover toiletsager og vaskeklude og sådan noget. Så det er altså meget lækkert. Det eneste, jeg kan mærke, at jeg savner lidt, det er toilet. Men ja, så må man lige tage nogle stop en gang imellem. Nu var jeg på McDonald's, der udnyttede lige, der var et toilet der. Og ellers så må man jo bare ud i naturen. Det er en del af det. Men ja, sådan ser det ud. Det er altså lækkert, når man har slået den her op. Der er væsentligt mere plads. Og nu havde jeg den slået ned hele dagen i går, og der kunne jeg godt mærke, at jeg begyndte at få lidt om i nakken, fordi jeg gik rundt sådan her. Så det er helt klart noget, jeg vil foretrække. Sidste gang var der rigtig, rigtig mange, der spurgte sig med priser og sådan noget, hvad vanen koster. Og på Island, der var det ret dyrt, men der rejste jeg også i højsæsonen. Det her, det er lavsæsonen, og det vil jeg helt klart anbefale, hvis man gerne vil prøve sådan noget her, og man ikke rigtig har budget til det, jamen så helt klart så tager afsted om vinteren. Man kan sagtens få vintervognen ligesom den her, der varmer godt op. Hernede, der sidder øget varme om. Der sidder en blæser her, det er så meget lækkert, når man sidder her, så får man lige varme tær og skoene, hvis de er lidt våde, så tør de hurtigt. Men i hvert fald, vintersæsonen, der er det væsentligt billigere, og jeg ved, den her vogn, den koster omkring 400 pund for en uge. Og ja, det svinger en lille smule, men cirka 400 pund om ugen. Så skal man godt nok lige lægge et depositum også på 500 pund, hvis der skulle være nogle skader og sådan noget. Og den her type vogn, som er lidt mindre, den er selvfølgelig også billigere end den store vogn, som jeg kørte i på Island.
hvis I skulle være interesseret i vognen her, så lægger jeg et link ned i beskrivelsen. Der var rigtig mange sidste gang, der spurgte, om jeg godt vil lægge link til de vogne, som jeg bruger undervejs, når jeg er rejse. Så der ligger et link ned i beskrivelsen, hvis I skulle være interesseret i den her vogn. Ja, nu når jeg ikke ud til det her spot i dagens vlog, men det bliver så i næste vlog, at jeg tager ud og besøger det her lille castle, som skulle ligge herude, som er sindssygt flot. Det skal I glæde til at se, så det håber I vil følge med i næste gang. Der kommer cirka 3-4 afsnit til her fra Skotland. Jeg håber, vi ses. Ha' det rigtig godt. Hej.